2. Så jeg synes bare, vi skal til at komme i gang med alle de spørgsmål, jeg har fået. Jeg har lagt et billede ud på Facebook og Instagram, hvad for noget, eller om, at vi skal sende nogle spørgsmål. Ja. Første spørgsmål, det var fra Thea Gullær, og det var hende her. Jeg kan lige sætte billedet ind. Hvad vil du være, når du bliver voksen? Jeg ved jeg egentlig ikke. Indtil videre, så tænker jeg altså, jeg synes, det skal være sådan et ordentligt arbejde, hvor man rent faktisk tjener penge. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg vil være, når jeg bliver voksen. Indtil videre vil jeg bare lige tænke på YouTube. Hvad er det bedste for mig? Det er øjne og smil og faktisk personlighed. Er der link til min kanal i beskrivelsen? Og ja, der er der. I skal tjekke den ud. Der kommer også link til nogle andre, det kan jeg sige til sidst. Mig versus 100 millioner kroner. Så er det dig. Det er lidt mere. Juice versus mælk. 9 plus 10, det er 9 plus 10, det er 9. Hvad betyder for dig, at og min YouTube-kanal fra 1 til 10. Det er altså for ikke så lang tid, så begyndte du igen, så jeg vil sige 9, ikke 8, 9. Hvad synes du om mig? Du er den bedste. Mig fra 1 til 10 udseende, det er nok 9. Mig fra 1 til 10 personlighed, det er nok 8. Er du forelsket? Og ja, det er jeg. Hvad synes du om mig? Du er lukke. Er jeg sød? Yes, mega. Er jeg pæn? Mit udseende fra 1 til 10. Mit yndlingsdyr, eller ja, hvad mit yndlingsdyr er. Det er hund. Yndlingssang, det er det er Fucking Smuk med Page 4. Yndlingsmad. Yndlingsmad. Pizza. Sissel, Lena, Christensen og Selena Christensen. Alexander Sønderheim skriver: sig 10 ting om Mikkel, der irriterer dig. 10 ting om Mikkel, der irriterer dig. Nej. Ja. Ja, det var det. Yes, det var alt de spørgsmål for i dag. Hvis I kunne lide den her, og hvis jeg skal lave en ny Ask Me 3, jeg kalder den bare noget andet længere, så kan I skrive noget i kommentaren, eller også kan I bare like videoen, hvis det er. Og bare hvis I kunne lide videoen, må I også meget gerne smide et like. Husk at subscribe til min kanal, hvis ikke I allerede gør det i forvejen, så vil jeg også meget gerne kommentere, hvad jeg skal lave i min næste video. Og I kan sagtens, og I må da også meget gerne huske at følge på min offentlige Instagram, offentlige Facebook og offentlige Snapchat. Ding dong. Og så hvis I synes, I skal lave en julekalender her i år, så kommer der selvfølgelig et afsnit hver dag, og så må I meget gerne huske at skrive ned i kommentaren, eller I kan sende en besked til mig på min snap eller et eller andet. Yes, så vi ses bare i min næste video. Hej!